Jeg har fundet et sted, jeg godt kunne tænke mig at bo. Et sted, hvor der er rimelig meget frisk luft, plads til at være sig selv. Men samtidig er butikker og så videre i nærheden. Det er sådan et sted som her, jeg tænker. Prøv lige at se her. Hvis vi nu går her om bagved, det kunne sgu da være mega fucking fedt at bo lige her. Må det heller ikke være særlig dyrt, eller hvad? Det ved jeg selvfølgelig ikke. Et rimelig åbent sted med masser af plads, frisk luft og en motorvej lige ved siden af. Så er det eddersakoneme blevet snevejret dog. Skal jeg lige love for. Der er ejendomsmæglere til stede i byen nu. Så jeg tænker lige, at jeg skal ringe til dem. Der er også gået sådan cirka 2 dage, så... Men glædelig jul til jer alle sammen. Så kom der sne. Og noget andet rigtig spændende, som der sker i aften, det er, at den nye brugvognsforhandler, den åbner. Jeg mener, det er kl. 20.30, så det er om cirka... Ja, faktisk en times tid. Sådan der. Nu har jeg i hvert fald skrevet til dem. Så er det bare at vente og se, om de svarer tilbage. Jeg gætter på, at de er pænt travlt, siden de ikke har svaret tilbage endnu. Nå, vi skal op til det der brugvogns halløj, fis, spas. Hvad fuck sker der, mand? Hehe. Du er den eneste af os, der kan finde ud af at dukke op. Nå, er det til mig? Ja. Du er den eneste af Max lige i min... Ja. Hvad er det, de stiller sig i kø til dem her? Det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke engang, hvad fanden der foregår. Jeg vil bare gerne købe en bil. Det bliver noget med, at der kommer en ind til tre af os, så der kommer tre ind ad gangen. Så finder ud af, om I har en bil, I skal købe, eller I skal sælge en bil. Som I kan se bag jer, så er der stillet nogle biler klar. Det er nogle, vi har til salg allerede. Priserne er i kataloget. Vi vil lige rundt og kigge på bilerne, for at se, jamen, der er kun de der. Nå, men. Ja. Nå, jeg er jo egentlig fed nok, men lort, det er jo sådan. Har I set Civic'en herovre? Hvad mener I? Det er den bil med vinterdæk på taget, i stedet for vinterdæk på julen. Det ser eddermame dumt ud, det der. Det ligner sådan en gør-det-selv-løsning. Nej, den falder af. Nå, fuck det. Den er sat på med strips og skruer. Men af en eller anden grund, der kan min bil køre 300 km i timen nu i sne, og den kører bedre, end den gjorde på asfalt. Hvad så, når du skal bremse? Nå, jamen, det snakker vi ikke om. Hvad, kan vi køre med dig, eller hvad? Ja, hvor skal I hen? Så kører jeg bare lige op til en garage. Kan vi bare mødes i Sandy By? Okay. Hvor kører vi hen? Kører ned mod Midtby. Jeg sætter lige en gips. Du må gerne køre. Så kan jeg sætte og slappe yes, af imens. Yes, jeg kan køre, Magnus. Du ved godt, det er det bedste. Det er det bedste, jeg ved. Da. Lad os lige køre på den, ikke? Den er ny. Er den ny? Ja, du. Skal jeg nok sørge for? Hvad er du gav for den? Den kostede 3,4. Kører gennem en sne igen. I rigtig dårligt vejr, men det er da stadigvæk mega hyggeligt. Holy shit, man. Jamen, jeg kan ikke bremse, jeg skulle til at dreje. Den er glad for, jeg har sigt på. Du kører bare, du ved godt, du kører modsat vejbanen. Ja, men jeg kunne ikke nå at bremse, så må vi køre modsat vejbanen. Altså, der er kraftedeme igen for. Spøgelses bilist. Ja, men se her. Der er ikke meget spøgelse over mig. Hey, Niels. Jeg vil endelig bare høre, om du lavede noget spændende. Jamen, jeg kører lige med drengene lige nu. Vi har lige været op og set det der brugvogns halløj. Nå gud ja, det er jo åbnet her. Ja, men der er røv mange mennesker. Nå, okay, der er måske ikke så meget ved det. Ja, hvis du gider at vente, stå i kø. Ej, det ved jeg ikke, det har jeg fået tålmodet til. Men jeg vil jo egentlig bare sige glædelig jul sådan set. Jamen glædelig jul også til dig, mand. Der er plads i bagagerummet, ja, hvis han vil. Ja, men hvis du ligger i bagagerummet i bilen, så må du gerne det. Jamen det lyder da egentlig meget hyggeligt. Ja, så hvor siger du, vi skal komme ind? Jamen nu er jeg kommet ned til, kender du det der motel, tæt på Midtby? Motel, tæt på Midtby, yes. Ja, vi kommer nu. Det er der, jeg er lige nu. Bare okay, sig det vi kommer nu. Fantastisk. Hej. Hej hej. Det er det bedste, jeg ved. Kører gennem sneen. Med Magnus på bagsædet. Nej, han okay, falder jeg sidder ud af vinduet. Okay. Jamen, du sidder altid på bagsædet lige meget. Nej, det gør jeg ikke. Du er en kvinde. Du skal sidde på bagsædet. Du skal lukke øjen. Sæt dig bagpå. Kæt din plads, mand. Hvor er køkkenet? Luk øjen. Hvor er feltkøkkenet? Hvor er min mad? Hallo? Luk øjen, mand. Har du ikke feltkøkkenet? Ja, okay, mand. Jeg smadrer bare riden. Ja, ej, vi skal lige den der vej alligevel, så. Og tænk, vi tog den her bil, der hedder det samme. Ja, hvad for noget? Ja, vi tog i den her bil, der hedder det samme. Ja. Okay, Max. Max? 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 Ja. Max. Ja, det skal I nok få det sjovt med det der.
Okay, fra nu af gør der kommer jeg kun til at reagere på juden. Okay, okay. Det er Max. Det er jeg rimelig sikker på, jo. Ja, er det her, eller hvad? Ja. Det tror jeg. Er det ham? Er det Niels? Ja, det er Niels. Hop i bagagerummet. Hej Niels. Kan jeg bare hoppe ind her? Ja, der ligger... Ja, du skal lige passe på, der ligger noget sprut om bagved, men du skal lige... Nå. Kan du ikke lige smide en bajer herover? Ja. Kan du tage den om for bagagerummet her? Nej, men der er sgu da sådan en hul her i midten, midt og sidder det. Her imellem mig og Max. Ja, imellem Max og Max. Max. Hvad er det der? Ej, hvad er det der for noget sprøjt? Kan du ikke tage en original? Har vi ikke noget Royale om bagved, eller hvad? Er jeg ikke fået købt Royale? Jo, det kan vi godt kigge på. Fedt. Der er lidt mørkt. Ja, vi er der om to. Jamen, det er vel føler frem. Det er den, der koldest. Ja, okay, ved du hvad? Fuck det der. Bare tag den, der koldest. Hvad sagde jeg? Jeg skal have noget luft. Fuck, laver I mig? Hvorfor sidder jeg så mange ind i bilen? Jeg kan se det i bagagerummet. Det er rigtig hyggeligt. Det er blot omme. Skal du med herover? Ja, det ja, det er kun i bagagerummet. I bagagerummet, Niels. Du kan ikke tage døren. Ind i bagagerummet. Nå, okay. Det er der, du hører til lige nu. Ja, tak, ja. Men fuck er Niels. Ligger du godt, eller hvad? Nej. Au, au, au. Og pas lige på slotsene. Kan vi ikke lige åbne på bagagerummet om bagved? Ej. Ja, pop bagagerummet. Jeg vil gerne have noget frisk luft fra helvede. Prøv lige, pop bagagerummet. Kan du ikke gøre det om bagved? Nej. Det er min bil, mand. Er det okay derovre? Er det man okay? Sådan der, ja. Ja, så kan du få noget luft. Hallo? Har du det godt nok? Jeg tror Alexander, han har fået nøglene. Du kan ikke komme bag jer. Se noget, hvad der er om bag mig, vel? Jeg må lige hoppe ud. Hold lige stille, lad mig lige hoppe ud. Lige se, hvad fanden det er. Hvad er det? Hvad er det for helvede? Ikke noget, du skulle se. Det er en nissepige, der løber rundt uden tøj på, du. Hvad er det? Er det hvad? Er det hvad? Det er tubepigen. Boys. Alt seriøst til det går. Jeg er blevet... Nærmelig. Nå, du går rigtig seriøst her. Nej, jeg er ikke det. Jeg er Igor, han har ringet. Mhm. It's about to happen, boys and girls. Er det rigtigt? Den vi snakker om, den store, den rigtig store, så havde vi jo the big one, ikke? Nu har vi the Polish job. Det, jeg siger til dig, dreng. Det er en fucking guldgruppe. Jeg siger dig til jer, mand. Er det små igen? Ja, hvad fanden tror du det ellers var? Tamponer? Det kunne da godt være. Hvorfor ikke bare kalde det the biggest one? I stedet for the big one. altså, Jørgen, okay. Nu sender jeg noget til dig. Skal du se, hvor meget energi det er? Hvis det er the biggest one, så hvis der kommer en bagefter senere, der bliver endnu større, så hvad fanden gør han så? Men det er jo lidt noget lort, for nu sneer det. Det havde jeg egentlig ikke lige... Det havde jeg egentlig ikke regnet med. Så... Den store mand kæmper for sig selv. Den større mand kæmper for de andre. Hvad for noget? Hvad snakker du om? Hvad er det der for noget? Fucking... Det er jo bøjningerne. Ja. Det er jo regninger, det handler om. Nu sender jeg lige... Har alle mand fået planen undtagen juden? Jeg har sgu ikke fået noget. Ja, sådan noget. Hvorfor fanden er du også undsluppet? Jamen, jeg tror sikkert, at jeg kun har den sådan halvdel af den. Nej, nu har det, du skal bruge. Resten, nå. Det skal vi jo ligge planlæggende. Oh, ja, okay. Det er jo ikke bare, vi skal lave lortet det jo. Nej. Ja, det er ikke. Jeg er ikke skid. Fuck dig, mand. Ja, hold din kæft, nu finder jeg den lige. Hvor fanden er min? Hold kæft. Hvad skete der med Niels og Erik? Jeg tror, at Niels er der knappet af Erik. Jeg tror, at jeg ikke går op for ham. De kørte op til Borgvognen, så er han bare blevet nubbet. Ja, hold kæft, hvor ser det der professionelt ud. Holy shit, man. Ved du hvad? Applaus. Og den er i PDF-format. Den er PDF-format, hold men, kæft. Men prøv lige, der var en hvid en til sidst. Kan du lige sådan... Jeg brugte 25 minutter på at få konverteret det lort. Ja, det håber jeg virkelig ikke. Hvad fanden er det? Prøv lige op til Borgvognen heroppe. Låsesmed. Ja, låsesmed. Jeg ved ikke, hvad en låsesmed er. Jeg tænkte lige, at vi kunne køre derned og lige kigge på det. Bare lige i området dernede. Ja, lad os gøre det. Jeg regner med, at vi lægger de første omgang planer i morgen, hvis alt går efter planen. Ja, det håber jeg fandme om, men jeg skal til noget sådan en træning pest klokken 18. Hvor går det her nu? Bare kør. Åbn lige op, jeg skal lige se. Nej. Nej, der var ikke noget. Der var bare en S-pin igen. Nej! Ja, jeg tror faktisk, det er Esther. Hopper vi lige op på et eller andet og kigger lidt.
Holder vi stille? Og inspicerer. Ja. Nå, jamen jeg går først, så. Der plejer jeg tror ikke, der var nogen med dem, der fattede, at vi skulle herop. Nej. Skal vi alle sammen deroppe, eller hvad? Ja, ja, bare lad mig sige noget til ham. Lad mig sige noget til ham. Hvem fuck er det, der skyder? Kan redde Magnus. Hvad der sker, mand? Flyt dig! Hvem skyder? Jeg tror, Magnus lige er blevet plukket af en sikkerhedsvagt. Ej, det er løgn, mand. Nej, men jeg skal lige så sige, der er vagter på derinde. Ja, det. Ja, det. Har vi da så fundet ud af? Det var fandme heldigt, vi sendte Magnus ind i hvert fald. Det var godt, han lige kunne teste dem af for os. Skal vi da samle ham op, eller hvad? Ja, jeg tror, der er et eller andet, der skader ham op. Det er ikke mig. Ja. Der er højt ned. Åh, for satan, mand. Ja, der er nogen, der kan ikke om. Nå, Jun, lad os tage bag en gang herover til højre. Er han helt færdig? Magnus, vi skal nok lige have dig på hospitalet en tur. Åh, jamen, der var du da i det mindste heldig, hva'? Altså, nu får du i det mindste lov til at sidde på tæde og ikke bagagerummet. Ej, det er løgn, det der. Hvordan havde du tænkt dig i dine geniale masterplan, at vi skulle forbi ham der? Jamen, det skal vi ikke, lave Assassin's Creed? Ja, jeg kan høre på det hele. Vi nåede ikke til punkt 2. Punkt 2 var, at vi skulle klædes ud og udgive os for at være nogle andre, som vi ikke var. Og så bare tage ham bagfra? Nej. Faktisk komme ind og vise et sikkerhedsbadge, så de ikke plukker os. Hvor fuck, er han død? Nej, han løber derover til venstre. Over ved siden af den der submarine. Kør for helvede. Men hvad fanden er det der så? Ja, det er jeg. Det er sgu da ham, der er sikkerhedsvagten. Nej, det er Alexander. Never mind. Never mind. Jeg skulle bare snakke med ham. Der er ikke plads i bilen, hvad? fuck, jeg løber ud med ham. Så er det fandme Max og Max på tur, hva'? Ja, for helvede. Så det er lidt akavet det her, ikke? Du får plukket til, at jeg kan hjælpe dig. Ja, vi skal lige op på hospitalet med Magnus først. Oh my god. Kan vi ikke bare smide ham ind? Nej, det kan vi ikke. Hold ud, mig. Hold ud. Nej, så kan jeg ikke stå hernede, så kommer vi bare og henter mig i sikkerhed. Jo, det går. Det går, ja. Det kan vi sagt. Det er bedre, at I får reddet de to der. Han skal da ikke ligge og dø af frost. Jamen, der er ikke plads. Jamen, er der ikke overhovedet plads. Det er problemet. Der er overhovedet ikke. Jeg kan ikke smide ham ind. Han skal være i bagagerummet, åbenbart. Så hvis du holder øje med ham, så kører vi lige hurtigt på. Ja, det er fint. Bare hold ud. Fuck. Det skal nok gå. Min mave. Nej, tag det roligt, mand. Jeg giver dig varmen her. Ligger du nu så med mig? Ja, det gør jeg. Du skal bare tage det roligt. Altså, ja, det er bare for at holde varmen, ikke? Ja. Bare koncentrere dig om at holde alt. Altså, kan du ikke suge blodet ind igen? Kan du høre mig? Hvad sker der? Du er en god ven. Jeg kan godt lide dig. De kommer nu. Smukt! For satan, der var den. Velkommen til rockervognen. Jeg bliver altså nødt til at give ham et par lusinger der. Han var lige ved at falde i søvn. Var han det? Ja. Det var da nemlig så heldigt, at vi fik ham holdt i live der. Hvad tror du egentlig, at man får i bøde? For at ligge og køre sådan her med en livløs person i bagagerummet. Det kommer vel an på situationen. Jeg er stadig i live, for helvede, jeg er bare ondt. Nå, for helvede. Vi tager lige en shotgun. Altså, hvis han var helt færdig, og det var dig, der havde gjort det, og kørt med ham og alt muligt, så tror jeg, det var slemt. Men nu er det jo ham selv, der var idiot. Og vi prøver bare at hjælpe. Ambulance, mand! Hallo! Hallo, vi har en mand. Jeg har også selv en. Nå, fuck. Carsten, kan du hjælpe ham her? Jeg tror, jeg kan snakke med læge. Han siger ikke så meget mere. Jamen, så giv ham sgu da til lægen. Men jeg kan ikke finde lægen, mand. Man kan sgu da ikke forsvinde, han bare sgu da lige. Han er sgu da lige der. Åh, for helvede. Peace out. Vi skal nok drikke nogle bajer i dit navn. Der kommer en fin dødsannonce til dig. Ja, vi laver sådan en billig en, du ved, den til en 50'er i lokalavisen. Og tak for hjælpen, herr læge. Nej, det behøves vi. Selvfølgelig. Okay. Uheld efter uheld efter uheld. Sæt den til, at kunden betjent kan tage den ud. Ja, tak. Det er primært fordi, at vi skal have tjekket, om man har betalt det kautionsgebyr, der er på 100.000, okay. Før det er, at han må få det, ikke? Ja, helt klart. Det skulle jeg fandme ikke, mand. Tak for hjælpen. Hej igen, Niels. Hvad så? Du har da fået nyt tøj og lysrød taske. Ja, det skal jo til en gang imellem. Ja, og det er satme koldt. Right, kan man se i de kataloger? Jamen, faktisk, jeg skal vise dig noget endnu mere smartere end det katalog der.
Fordi kataloget, det viser bare de her biler, men du kan faktisk gå ind til bilerne. Og så hvis du kigger ekstra nøje med øjnene der, så er der sådan nogle i forruden her, hvor man kan læse lidt om bilen og sådan noget, hvor langt den har kørt. Åh ja. Det er mega smart. Og så kan man også se prisen og sådan lidt. Det er virkelig fedt, man. Hvordan fanden kan den her bil koste 5,3, når den ligger på hovedet næsten? Ja, det er som om den mangler den. Det bagerste af karosseriet. Der er jo gratis kakao herinde. Er der rigtigt, mand? Ja, jeg har fået en kop allerede, men man kan jo altid tage to. Er det bare almindelig kakao eller hvad? Du skal vælge den varme mælk, og så får man sådan noget kakaomælk. Tror I, hvis der man køber den der bil, så får man pilene med? Tror du? Ja, det håber jeg da. Det ville være sjovt. Sådan, det vil jeg gerne betale penge for. Hey. Might have had a thing for you, she know I'm the better bet. I digress, I let it rest, go and get another check. I could always see my future, I bet they could never guess. Guessing they get it cause